Men tusind tak for, at I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I nød den. Og så håber jeg, at vi ses igen i morgen. Hej hej. Nej, vent, hvad? Det er nummer. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Lige nu der sidder jeg og skal til at redigere vloggen fra den 26. oktober, og det er lige nu den 30. oktober, så det er et par dage siden. Jeg har lige spist morgenmad, og gjort rent ud i køkkenet efter det. Og derudover så har jeg lagt en madplan, og lagt en plan for dagen, så jeg er klar til at komme i gang. Nu vil jeg bare få redigeret, og så skal jeg højst sandsynligt over have vasket noget sengetøj bagefter. Nå, jeg har lige været optaget en video til min engelske kanal. Det var en lifehack video med mad lifehacks. Og mens jeg stod og optog, så kiggede jeg min nabo lige ind af mit vindue. Og jeg var sådan, ej hvor hyggeligt, du var med. Det var faktisk lige præcis den samme nabo, da vi kom ud igen. Nu står jeg lige og spiser de her clementiner, som der er en del af den lifehack video. Og så skal jeg til at gøre rent. Eller jeg skal jo faktisk ikke kun gøre det her skærbræt rent. Resten har jeg gjort rent fra videoen. Og mens jeg gør det, så står jeg egentlig bare og hører noget efter dig af Jojo Moyes. Øj guder. Ærligt, så har jeg det ikke pissegodt lige nu. Jeg føler mig rigtig trist lige nu. Rigtig ked af det, rigtig ensom. Jeg har en hel masse følelser indeni, som jeg ikke rigtig forstår. Lidt restløs måske. Og et eller andet sted, der jeg var lyst til at pakke mig ind og bare sige godnat. Og et andet sted, der jeg har lyst til at gøre en hel masse. Jeg kan ikke holde det ud. Jeg bliver syg i hovedet af det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg allerede har skåret et løg til at lave aftensmaden med. Så vil jeg nok være gået i seng nu. Og klokken den er så kun 3:30 eller sådan noget. Den er 10 minutter over 4 nu. Så jeg lige spildt en halv time på at lave ingenting. Det er så dejligt. Jeg ved ikke, om det er eftervirkninger fra at have læst efter dig og Jojo Moyes. Jeg bare gerne vil tilbage i universet, eller hvad det er. Men jeg har det bare. Jeg har det bare træls lige nu. Men jeg tror måske, at jeg prøver at få lavet en plan over resten af dagen. Og så ser vi, hvad der skal ske. Jeg er pisse irriteret. Det er virkelig den værste følelse, når man er så irriteret, som jeg er lige nu. Og man ikke aner, hvorfor man er det. Jeg kan slet ikke have det. Jeg fik vist ikke afsluttet vloggen i går. Jeg endte med at have en lidt dårlig aften, som der alligevel endte ud i at være ret god. Jeg begyndte at blive lidt trist hen ad aftenen, men da jeg havde lavet mad og havde fået ryddet op ude i køkkenet, så kunne jeg endelig slappe af og bare gøre det, jeg lige havde lyst til resten af aftenen. Så der var ingen pres på derefter, og der begyndte jeg faktisk at hygge mig og have det rigtig godt. Så jeg glemte simpelthen bare lige at afslutte vloggen. Men tusind tak for, at I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I nød den. Og så håber jeg, at vi ses igen i morgen. Hej hej.